Og efter arbejdstølten, der ligger Julie Christiansen og Laura Midtgaard fuldstændig lige med 7,50 i gennemsnit begge to for arbejdstølten. Og vi går nu videre med arbejds til middeltempo trav, som er næste opgavedel. Vi ser her Laura Midtgaard bagerst. Hun er på vej til at overhale Helle Rode og Haiti. To brogede heste her. Peter Frederiksen og Vignir sætter fart på op ad langsiden. Julie Christiansen har en lille smule problemer med traven. Det er måske tilskuernes tilråb fra langsiden, der forstyrrer Sporder. Han har ellers en utrolig flot aktion i traven og går meget imponerende fremad. Samantha Leidersdorf har også problemer nu. Og det samme har faktisk Anne-Sophie Nielsen. Flere af firgængerne her virker meget villige, meget spændte og lidt usikre i traven. Samantha ligger efter arbejdstølten nummer 3. Fik sin hest i trav her. Laura Midtgaard har holdt Hercules meget stabilt flot i traven her, og det kommer hun nok langt med på karaktererne. Spørgsmålet, hvor meget dommerne har set de forskellige kiks. Okay. Også. Og efter travkaraktererne, hvor vi jo så lidt udfald på grund af flere rytter, der havde problemer med at holde hesten i trav, ja, der ligger Julie Christiansen og Laura Midtgaard stadigvæk helt lige med 7,50 i gennemsnit. Så spændingen er fuldstændig intakt her, hvor vi går i gang med skridten. Og vi ser her først på Julie og Sporder. God overtrædning, spændstig skridt, går måske en anelse dybt fortil, men energien og tempoet er der i hvert fald ikke noget i vejen med. Laura Midtgaard knap så meget overtrædning måske, og også i en lidt dybere form. Og alt i alt ligger det til, at Julie måske har en anelse bedre i skridten, men det vil jo afhænge af dommerne. Bagved har vi Peter Frederiksen i en skridt, som er nydelig, men måske knap så energisk. Og stadigvæk en lidt dyb form fortil. Det ser vi flere af hestene, der har. Helle Rode, der altid rider stabilt og sikkert. Hun har klaret sig godt igennem med 7-taller fra traven og viser nu også her en rigtig god, velformet skridt her. God overtrædning og har ikke det samme problem med den dybe form, som et par af de andre rytter har. Helle skal nok hente gode point her.